Du skulle have set det, Susanne. Alperne, ikke? Jungfrau og alle de andre, de var der alle sammen jo. Matterhorn og Mont Blanc, og den ville Preben gerne se, fordi det hed hans fars fyldepind, da han var dreng jo. Men det vil vi nær ikke fundet den, Susanne. Det er så besværligt i Alperne. Der er masser af andre bjerge, end dem, der er kendt jo. Og hvordan skal man lige vide, hvilket bjerg, der har et navn, eller slet ikke er kendt jo? Man skal bare køre udenom dem. Så vi sad jo der og kiggede, Preben og mig. Hvilken en af det, spurgte jeg så Preben, men det kunne han jo ikke rigtig svare på. Men en måtte det jo være. Der var jo skilt og alting, Susanne. Og så kiggede vi lige en gang til, bare sådan for en sikkerheds skyld, du ved. Nu har vi set den, sagde Preben så. Og der havde vi også siddet en kvarter allerede, Susanne, og kigget. Det skal jeg huske at sige til den gamle, sagde jeg så til Preben, da vi kom hjem. Han har ikke set den, sagde Preben så. Ej, Preben sagde så. Så er det heller ikke for mig, at du får den fyldepind. Ja, til den tid jo. Det sagde jeg til ham, Susanne. Ja. Ellers, så var han mest sur den tid, vi var der jo. Han gad ikke at køre sådan et sted, og det var for meget op og ned. Og vi skulle også meget hellere blive i Tyskland, fordi det er mere lige ud, sagde han så. Det her, det var så meget for meget rally jo. Og så var han også sur over bjergene. Han synes, det var ligesom for høje og sådan. Men jeg forstår det godt, Susanne. Jeg forstår ham godt jo, for de er høje. Og de er også for høje jo. Det synes jeg, Susanne, det er det. Og så er der sne på. Ja, på de højeste naturligvis, men evig sne, Susanne. Som man ikke selv betyder noget. Det var ikke helt rart, det var det faktisk ikke, Susanne, det var det ikke. Svimmel? Nej, det prøvede vi ikke. Vi sad jo inde i hans bil med rulleseler og det der, ikke?